Og alle korpsmedlemmerne har taget udfordringen op, de skal bare øve sig derhjemme. Og det er altså meget godt klaret i betragtning af, at det er sådan her fritidskor, vi har med at gøre. Så den første, vi skal synge for jer, den hedder The Washing of the Water. Og den er jo oprindeligt lavet af Peter Beppe. Så måske kender nogen af jer, han er ved at være en ældre herre, men det kan jo være, at I kan genkende den. Great.
Tjek!